begyndt at koncentrere os om Københavnsområdet mere, fordi vi følte, at der var et problem, som vi ikke synes var blevet opfyldt endnu, angående med sådan noget som en inspiration, når man bliver klippet. Der er mange af os, der måske har prøvet det, at når vi er hos vores frisørsalon, så ligger der stakvis af nogle ugeblade frisørbøger, men det er aldrig lige helt det, man ønsker, eller den sags skyld up to date. Og efterfølgende, når man så kigger sig selv i spejlet, så kan det også godt være, at man lige er en smule skuffet. Hvor vi vores mål er, at hvad kan man sige, før man overhovedet træningssalonen, så får man et billede af, hvad det er. Basisdelen, som faktisk er det her med at lægge billeder op og have nogle billeder og basisinformationer, den er gratis for frisørerne at have. Og så kan man selvfølgelig sidde og undre sig over, jamen, hvordan tjener vi penge? Og det gør vi faktisk, ligesom Google gør. Det vil sige, at vi kører på annoncer. Vi har en hjemmeside, hvor man kan sige, at det vil være ideelt for producenterne af hårprodukter, altså det kunne være shampoo, det kunne være voks, whatever. Det kunne være ideelt for dem at være på en side, der handler om frisører udelukkende. Der kan man sige, at de brugere, der logger ind på siden, jamen de er mindet på, nu logger ind på siden her, og så kommer der selvfølgelig også nogle reklamer for frisører, for det er det, jeg er inde for. Sådan en lille konkurrence, som vi kører fra i dag af, og den synes jeg bestemt, vi skal komme over bagefter, hvis jeg har interesse i sådan noget. Meget kort fortalt.